kunne du så regne den ud med alle dine statistikker? Kunne du give et bud? Jeg ved det ikke. Det er som om der er noget i mig, der siger klik. Jeg ved det ikke. Det er bare en intuition, måske en illusion. Kan du forklare mig, når hjertet banker for nogen? For jeg forstår det ikke. Det er bare et enkelt blik. Al logik forsvinder, når hjertet banker for nogen. På 13 sekunder kunne jeg finde en smuk som dig. En der er vildere, en der passer godt til mig. Nogen fik en idé med teknologi, og det er også fint nok. Men det her er ikke matematik. Det var en intuition, måske en illusion. Kan du forklare mig, når hjertet banker for nogen? For jeg forstår det ikke. Det var et enkelt blik. Al logik forsvinder, når hjertet banker for nogen. Jeg har en telefon, hvis jeg nu skulle tale med nogen. Den kan give mig alle svar, mange flere end du har. Den kan nærmest alt, men den kan ikke give mig nærhed, kan ikke give dig kærlighed. Bare en intuition, måske illusion. Kan du forklare mig, når hjertet banker for nogen? For jeg forstår det ikke. Det er bare et enkelt blik. Al logik forsvinder, når hjertet banker for nogen. Det er bare en intuition, måske en illusion. Kan du